Hej og velkommen til denne video. I dag så skal vi smage Mr. Beast bar. Ja, det tænker jeg sikkert, man kan jo ikke få dem i Danmark. Så hvordan har jeg fået den? Det bruger af min papmor, hun har været til USA. Og så har hun købt dem her. Så ja, jeg vil egentlig bare smage dem. Og lad os prøve det. Første bid. Faktisk meget godt. Faktisk bare normal chokolade. Og så det her tilbage. Bare godt. Så det var bare sådan en lille video om at smage Mr. Beast bar. Ja, ses i den næste video. Okay, som man måske så i videoen, der, da min lillebror begyndte at opføre sig meget mærkeligt. Jeg tror, at sidst han opførte sig så mærkeligt, det er jo fordi, at han smagte tis i første klasse. Nu har han jo lige smagt de der Mr. Beast bar for nogle dage siden. Jeg tror, at Mr. Beast har tisset i baren. Jeg tror, at Mr. Beast han pisser i chokoladen, og det går ud over min lillebror. I kan lige se hurtigt. Ja, der er nogle mærkelige lyde. Nej, det tog efter. Jeg tror, jeg får mange maveproblemer. Jeg tror sgu, at Mr. Beast er nødt til at sætte den der Mr. Beast bar. Skal vi gå på toilet? Høj, jeg tog efter. Jeg begyndte at få mange maveproblemer. Jeg tror. Jeg kan ikke se noget. Jeg er blind. Hej.